Er vi klar? Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Vi står lige nu på landslejr, og der er nogle kredse, som har skrevet til os på YouTube og på Instagram, at de godt kunne tænke sig at få besøg af os. Så vi tager ud og besøger dem nu. Så følg med. Lige nu der er vi på vej til FDF Østerhassing, hvor der er nogen, der gerne lige vil møde mig. Hej. Jeg har hørt, at der var nogen af jer, der ledte efter mig. Som gerne ville have mig herned. Hvad er sådan lidt her? Det må I andre også gerne få. Hvad er det, du har klistermærker? Du har fået. Hvad det? Har du set den der røgvinder, vi har lavet? Nej. Når vi har lavet en røgvinder. Har I den her? Jeg vil gerne se den i virkeligheden. Må jeg det? Ved at bygge en røgvinder. Nu skal vi lige over og se den her røgvinder. Ej, den virker godt jo. Ja. Fedt. Og det er mega fedt. Ja. Skal du have den på armen? Ja, du skal jo min strømpe. Ja, det kan jeg. Må du skrive på min strømpe? Skal du på din strømpe? Ja. Okay. Det skal bare aldrig der. Jeg skriver på den her. Tak, fordi I ville have besøg af mig. Jeg har flæs. Hej. Vi leder efter en Gabriel. Vi Gabriel. Har lige det. Vi har et nummer her. Hvad drejer det sig om? Jeg skal bare give ham et klistermærke. Yes, Gabriel. Kom herop. Du har skrevet ind på vores videoer. Så får du lige sådan et her. Ej, hvor er det? Røgvenderrapportemærket. De skulle til et møde. Okay, nu er vi på vej ned til FDF i København Sjælland for lige at sige hej til nogen der nu. Hej! Hej! Du må gerne skrive på din skør. Nej. Åh, du må også gerne skrive på din. Åh, nej. Du har faktisk reserveret til spot hernede. Åh, oh, hvor flot. Yes. Hvor kan jeg skrive den her? Hvem er meget den her? Yeah! Jeg vil også her. Ja, hvor er det? Og du er også lidt fame nu. Ja, det er fedt. Du kan godt lige skrive en autograf. Kom. Også en anden en. Også en anden en. Værsgo. Hej, hej. Nu fik du også lige lidt ros der. Hej. Jeg er fra Røgvenderrapporten. Ej, er det dig? Ja, hej. Du tænkte, der er klistermærke. Det er hende. Skal vi vise køkkenet? Det er hende. Jeg kan godt lide hende. Ja. Ja. Er det filmer endnu? Ja. Kunne vi være med? Ja. Vil I sige hej? Hej, Mia. Hyggeligt at møde jer. I kan lige få et klistermærke hver. Et klistermærke? Ja. Jeg har et subscribe. Åh, det er godt. Tak. Så skal vi lige med de andre. Hej, hej. Han kommer. Hej. Hej. Du ikke have billeder sammen med hende? Ja, må jeg godt det? Ja, det må jeg gerne. Vil I have klistermærker? Kan I vende den her vej, så jeg kan se jer? Næste. Yeah. Ej, tusind tak. Vi ses. Det gør I. Hej. Jeg har fans. Ja. Ja, I må da. Værsgo. Ja. Jeg har dem. Nej, nej. Fedt. Min klistermærke kan også bruges til fangeleg. Jo, det er det da. Følger I med? Ja. Synes I, det er fedt? Ja. Vil I have sådan noget der? Ja, det er godt. Det er klistermærker. Subscriber I? Ja. Gør I det? Ja. Fedt. Nice, drenge. Ja. Tak. Er det hende for røgvinder på den? Alt tror jeg snakker der. Alt tror jeg snakker der. Er hun god til at løse koder? Ej, det tror jeg ikke, hun er. Ej, det tror jeg ikke, hun er. Så fik vi besøgt nogle forskellige kredse. Det var mega hyggeligt. Vi fik skrevet nogle autografer og givet nogle klistermærker og også lidt mærker. For der var nemlig nogen, der havde taget Røgvenderrapporten mærket. Og det kan I derude jo også gøre. Så skal I bare lige trykke herop, så kan I se, hvordan. Og ellers så husk at subscribe og like vores videoer. Og så ses vi egentlig bare
næste gang, vi lægger noget op. Hej!